Søndag den 2. maj udnævnte udenrigsminister Lene Espersen den dansk-egyptiske koncernchef for Helnan International Hotels til ambassadør for historiske relationer med Mellemøsten og den arabiske verden. Køge TV mødte Enan på hans hotel her i Køge, hvor vi fik en snak om, hvad det betyder for ham med denne udnævnelse til ambassadør. Det betyder meget for mig, og det betyder nu også for, at de arabiske lande og Mellemøsten og også Danmark, at kan få en ny syn og nye visioner og nye missioner med, at vi skal videre bygge broerne imellem de to forskellige verdensdele. Danmark har en af de rigeste befolkning i verden, mindst underjordisk. Vi er det fattigste land i verden. Disse arabiske lande og mellemøstlige lande, de har det måske fattigste befolkning i verden med underjordisk det rigeste områder i verden. Jeg synes, disse lande har meget at lære fra Danmark. Jeg synes, at jeg kan gøre meget og vil gøre meget for at udvikle image, for at udvikle vores relationer i forskellige hensigner og i forskellige områder. Som vi alle ved, har Danmark ikke været det mest positive omtalte land i den arabiske verden, men det mener Enan, at han blandt andet skal være med til at lave om på. Jeg har forståelse for de arabiske områder og mellemøstlige områder, og jeg har også forståelse for Danmark. Min tilstedeværelse i begge områder kan gøre det meget lettere for mig at forklare, hvad Danmark står for, og hvad også de arabiske lande står for. Jeg synes, at det er meget vigtigt, at vi skal have en respekt for hinanden. Det er meget vigtigt, at vi skal simpelthen respektere de andre kultur, de andre værdifulde miljø og social og alle de ting, som Carsten Niebuhr har gjort fra 250 år siden, ligesom kong Frederik den 5. har bedt ham at lave den ekspedition. Og det, jeg synes, at vi kan fortsætte at bygge videre med disse relationer. Og jeg har måske lidt mere egenskaber. Jeg taler sprog, jeg kender Danmark helt fra bunden. Jeg kender Danmark fra bunden til toppen, og jeg kender også de andre lande fra bunden til toppen. De arabiske tv-stationer NBC og Al Arabik havde fundet den lange vej til Danmark og til Køge, hvor de fik lavet interviews med Enan om hans udnævnelse som ambassadør her i Danmark. Det er mange millioner vis af seere på de arabiske stationer, som der har været her, måske det 50 eller 70 millioner. Jeg giver dem et eksempel, at i Danmark kan man starte fra bunden, og uanset hvad man bliver udsat for, så kan man blive respekteret og få gæld til sidst, selv at man bevarer sin kultur, sin religion, sin principper og sin tradition i dette land. Så allerede nu har Enan fået spredt positiv omtale af Danmark i den arabiske verden via de to store arabiske tv-stationer. Men hvad er det første, Enan vil kaste sig ud i at arbejde som ambassadør? Jeg vil gerne planere en del aktiviteter, kulturaktiviteter, underholdningsaktiviteter, fraudraaktiviteter, både i Danmark og i udlandet, i de mellemøstlige lande, for at fortælle sandheden bag Danmark, og også sandheden bag de værdier, som de lande har. Fordi alle mennesker har en eller anden værdi. Det findes ikke en kultur eller en religion i verden, beder os af, at vi bliver uskyldige mennesker ihjel. Det findes ikke en kultur i verden eller religion i verden, siger, at vi skulle ligge og være arbejdsløs, mens vi kan arbejde, ha? Og bare nyde en samfundsgoder. Det findes ikke en kultur eller religion i verden, som beder os, at vi skal være smart
og forsøger at tjene bare penge her eller der, uden at vi har ydet nogle ting for at tjene dem. Så samfundsprincipper og sociale principper og religiøse principper over hele verden, det er simpelthen er ens, selv at de er forskellige. Så jeg synes, at verden skal kende mere end Danmark. Verdens mellemøstlige skal kende mere end Danmark. Og vi skal være mere tilknyttet til disse lande, fordi de har behov for os, og vi har behov for dem. De har behov for at vide, hvordan har vi bygget den samfund, som altid på første pladser i verden, hver år næsten første eller anden pladser, som nummer et eller to, som ikke korrupte land i verden. Det, vi skal være stolt af at have en samfund, som vores uddannelsessystemer, det altid vinder også ifølge statistikker i verden, enten nummer et, næsten eller maksimum to, mens vi er lille Danmark, som vi har ikke alle de ressourcerne. Vi kan give meget til dem for vores know-how, og vi kan få respekt for dem, og få også gensidig respekt og relationer fra disse områder til Danmark. I forbindelse med Enans mange idéer og projekter, vil han selv rejse til nogle af de lande, byer og steder, som den kongelige danske ekspedition besøgte i årene 1761-1767. En rejse, du kan læse mere om på denarabiskerejse.dk. Thank you.